Der er rigtig mange, der ikke har prøvet det her før. Også nogle, der har prøvet det. Det kan jeg godt se. Men altså, det gælder jo om at... Det vigtigste, når man sidder i sådan et felt, er faktisk at kigge frem, hvad der sker forrest i feltet. Fordi konsekvensen af et slag, det kommer helt derop fra. Og ikke bare have lige manden foran. Så det er meget vigtigt, at man forudser tingene. Hvad der sker forrest i feltet, det er rigtig vigtigt. Så det med at lægge på hjul er jo meget, meget afgørende for, hvor langt og hvor let man kan komme igennem det. Og det er jo en øvelse. Det kræver øvelse at sidde så tæt på et hjul, afhængig af om vinden kommer fra venstre eller fra højre. Eller man kan sige, modvind, det er noget, alle cyklister hader. Men det er det bedste sted at sidde på hjul. Det er der, det er nemmest. Så det, der kan man spare en masse kræfter. Det, som vi tit oplever, når vi cykler her om tirsdagen, det er, at de urutinerer, de mister gruppen i et sving. Hvad er det, der går galt? Jamen, det er jo som alt andet. Det kræver øvelse at køre stærkt igennem svingene. Og der gælder det om at tage et, kan man sige, et forholdsvis bredt sving. Ikke? Altså langt ude på vejen, og så skære det til allersidst. Lidt som Formel 1-bilerne gør det, hvis man følger deres linje. De følger altid den perfekte linje. Men det kræver øvelse, og har man ikke det, så skal man passe på. Så er det jo ikke der, man vinder.